8 kampe, 8 sejre. Hvad er dine forventninger til kampen i dag? Helt klart, at vi får 9. sejre i træk nu, og vi vinder stort. KF kommer ikke så mange mand, kan se, så vi går ud for at vinde. Vi ser frem til noget flot floorball. Tak. Hvor mange mål slipper du ind i dag? Det er 2. Det er en aftale. Ja.